det er en slags sandhedstale. Og jeg har valgt at kalde den, når far skulle i bad. Jeg må forfølge en rygepause. Hvor langt du er ude, du er, mand? Ved du godt, det vil jeg gøre? Jeg ved det godt, gør det nu. Du får meget, du er, Kassa. Hvor langt du er ude, du er? Vil jeg have salt og peber? Skål! Champagne. Ja, champagne. Det har jeg også. Og kaviar. Ja, det der, du taler om det, kan jeg slet ikke huske, at du må hjælpe mig afsted. Hvad var det, der skete? Du er fuldstændig lige så syg i hovedet som din far. Gå tilbage til bordet. I har behov. Så jeg kan få lov til at fatte. Så stopper dig! Hvordan har du det? Ja, det er godt.